What's up, YouTube? Eller hvad? Jeg ved det ikke. Allerførst og fremmest vil jeg sige, at den her video her er en slags prøve. Er det her noget, YouTube kan lide, så vil jeg måske fortsætte med at gøre det. Jeg er YouTuber, jeg er streamer. Jeg vil gerne have noget mere YouTube-content, så here we go, man. Jeg spiller en del RP, som mange af jer ved, og jeg spiller på Dania Gaming, hvor der desværre er en mafia, der er ikke så god til RP. Vi vil ønske, at de var lidt mere snaksagelige i deres RP, at de var lidt mere business-agtige, men det ser ud til det eneste, de vil, det er at gå og poke os og irritere os. Det har vi fået nok af nu, og nu har jeg taget mig sammen til at sidde og lave en lille video om det. Den her video har både med til fordel at komme på YouTube, højst sandsynligt. Jeg ved det ikke endnu, selvom jeg sidder og taler her. Men den har også til formål om at ende i en support-sagen på Dania Gaming. Da det er super, super træls, at alt det her det foregik på en livestream. Havde det ikke foregået på en livestream, så havde jeg måske sådan set mere bort fra nogle af tingene. Men desværre så er det noget, der går sindssygt meget ud over det content, der bliver vist på Dania Gaming over for andre. Jeg er ikke så sikker på, at Dania Gaming ønsker den her slags RP på deres server. Så her er vi. Forsøg at hjælpe dem lidt og være med til at gøre Dania til et bedre sted. For jeg er ikke i tvivl om, og det er min mening, at Dania er lige nu en af de bedste steder at spille som på en RP-server, hvis det er det, man er til. Vi spiller Arma 3, og nu starter min lille fremlæggelse her med, hvorfor mafiaen er den værste mafia, der overhovedet nogensinde kunne eksistere. Det, I skal se nu, er, at mafiaen, som de kalder sig selv, laver det største pussy move i RP. Så der er den her gyldne regel i RP med, at du må ikke lave en aktion på nogen anden, med mindre at det er, at du har startet RP. Det vil sige, man starter RP mundtligt ved at sige noget. De har ikke sagt et eneste ord til os. Og det de går og gør, det er, at de går og vælter vores hegn, som tydeligvis er provokation. De kører bare rundt, siger ikke noget, men vælter vores hegn. Vi kan ikke tillade os at skyde dem, fordi de ikke har startet RP, og vi ikke selv har startet RP. Men de går stadigvæk og vælter vores hegn, hvilket er super provokerende, for så skal vi gå og hyre folk til at rejse dem op igen. Har de smadret vores hegn? Ej. Ej. Mafia. Kom i bilen, vi kører, kom. Ja. De gør det hele tiden, mand. Ja, nu er den lige væltet i vores skidehegn. Fuck laver I, mand? Bliv med, hvad fucking... De vælter hegn over det hele tiden. Altså... Fuck. Husk, det de prøver på lige nu, det er at trigger jer til at bare skyde på dem. Det er det, de gør lige nu. Jeg skyder ikke, dreng. Der er ikke nogen af jer, der skyder. Jeg bliver sgu ikke skyder. Vi ringer til politiet, så lad bare være med at skyde over. Vi venter. Jamen. De trigger os for få os til at skyde på dem, så de har en eller anden grund, så de kan lave en klagesag. Det er det, mafian gør, at the moment, de laver klagesager over ingenting. Og de forsøger at trigger os til at skyde på dem, hvilket vi ikke må. Men det de går og laver lige nu, det er, at de går og vælter vores hegn. Altså, jeg ved ikke, hvad skal man stille op med det? Goddag, Mike. Hvad har hørt mig? Goddag. Det er fordi, at lige nu, der går mafian og vælter vores hegn over det hele. Rundt om vores hus for at trigger os til at skyde på dem, og de bliver ved. De snakker ikke til os, de kører bare rundt, og så vælter de hegn. Okay. Og det synes jeg er ekstremt tarveligt. Det er godt. Jeg har været en tur ind til dem. Heller ikke første gang de gør det, men jeg vil bare lige sige det, fordi hvis det kan gøre, at det får det til at stoppe. De går og gør det lige nu, de har væltet alt hegn. Ja, men det går lidt imod reglen med at være moden og opføre sig over. Ja, det er alle mafia, der er inde lige nu, det er dem, der er med i det. Og nu bliver der skudt, nu bliver nok nødt til at op in game. Okay, det er godt. Ja, tak for det. Jeg kommer ind til mappen i hvert fald, så jeg kigger på det. De der penge bøsser, jeg er tilbage, jeg er tilbage. Hvad sker der? Mike, skud kom. Mod hvem? Ja, de vælter højre hele tiden. Ja, super. Men de bliver ved. Det, de forsøger på, det er at få os til at skyde på dem, så de kan fyre endnu en fail-RP-sag på os. Det er det, de forsøger. De forsøger at få os væk fra Dania. Men beklager, guys, vi er kloge nok til ikke at gøre det. Her er et eksempel på en af de der små ting, som de forsøger at få bare for eksempel mig kigget på. Det her, det er en klagesag, der er blevet lavet, om hvorfor jeg ikke har fået warning points. Slow, du får jo slapbehandling. Listen up, man. Jeg bliver behandlet ind på Dania, ligesom alle andre. Jeg fik rent faktisk en uges ban, som så igen blev slettet, fordi at det var rent faktisk et uretfærdigt ban. Jeg snakkede med admin og forklarede min sag, og han kunne godt se, alright, der var ikke noget der alligevel. Men det er ikke alle, der synes, at det er sådan, det foregår. Så det, de gør her, det er, at de forsøger at få os alle sammen bandet, og det er et pussy move i RP. Og det sygeste ved det hele er, at han har fået sine venner til at gå ind og like opslaget.
Ja. Op. Hvor sagde den? Der var en, der smadrede forsejlen. Så smadrede vi ham. Så er der smadretid. Så er det smadretid! Og sidste spørgsmål til den store milliongevinst er... Hvem væltede hegnet? Var det A. din mor? B. mafiaen? C. Homo Hanne? Eller D. Kong Christian den 4. Jeg tror kraftedme, det er mafiaen. Er det dit endelige svar her? Ja, fandme ja! Og jeg forresten til alle jer, der fik rigtige svar. I kan forvente en million inden for få dage, hvis I liker videoen og smider en kommentar, om I havde det rigtige svar. Tillykke. Det var i dette øjeblik, jeg vidste, at mafian var min sande kærlighed. Hvis han ikke havde væltet væk mellem os, havde vi aldrig fundet sammen. Jeg er evigt lykkelig over at have fundet kærlighed. Jeg elsker jer, mafia. Vent, hvad? Og vil I høre det mest komiske? Han har lavet en klagesag over det her. Efter han vælter vores hegn, har han lavet en klagesag på mig, for at tage ham som gidsel for at køre vores væg ned. Oh, Jesus Christ. Her er endnu et klip. Jeg dør desværre ude i en KOS-zone, da vi forsøger at få fat i et airdrop. Jeg går alene derude. Jeg skyder en og dør selv. Så sætter jeg mig til at spille et mobilspil, og... Guess what? Der er en mafia, der bliver lidt for glad over, at han har fået mig. Eller skudt mig. Yeah, whatever. Ej, mafian er der. Vi skød en fucking zombie. Ja. Skal vi klippe det der? Klam zombie, man. Din fucking unfucker, man. Mads N. Christensen. Alright. Mads N. Men hey, lad os lige høre den sidste del igen. Og den her gang, der skal I forestille jer, hvordan han ser ud in real life, når han sidder hjemme på sit værelse og siger det. Prøv at forestille jer, hvordan han ser ud. En fucking unfucker, man. En fucking unfucker, man. En fucking unfucker, man. Vil I høre, hvordan jeg tror, han ser ud? Værsgo. Og så lad os spille lyden samtidig. En fucking unfucker, man. Mads N. Christensen, alright. Det er jo god RP. Ja. Og hvis vi så lige giver Earrapen en lille pause her nu, for du synes, at vi har brugt den nok, så kan I se endnu et klip, hvor det er, de forsøger at starte RP ved at... Jeg tror bare, guys, Oddshot alt det kan. Snak med ham noget. Kan vi få noget positivt og konstruktivt ud af den video her? Det er jo hele meningen med det. Det er hele meningen med, at jeg laver den video her. Forhåbentlig får vi noget konstruktivt ud af det. Allerførst vil jeg takke Dania Gaming for at være den bedste RP-server nogensinde. Aldrig i mit liv har jeg hygget mig så meget. Der er selvfølgelig et par minuser hister her. Mafian. Men anyways, man. Jeg elsker crafting-systemet og den gode RP, I kan levere. Ingen RP-server er fejlfri, og vi må konstatere, at der er en del i Danmark, der bare ikke egner sig til RP. Og mange af dem befinder sig i Mafian. Guys, husk at like videoen og kommentere, hvis I kunne lide videoen. Det her det er noget helt nyt, jeg prøver. Det kan være, det bliver en kæmpe succes. Det kan være, det bliver nederlag. Nobody knows. Jeg håber, det bliver kæmpe succes, fordi så kan vi måske fortsætte. Tak fordi I så videoen, guys.